hvad det her væg-luderne. Så er du bare stop, der er en firkant. Stop. Stop. Skal jeg stoppe den for dig? Lad os komme som normalt! Sådan. Gør lige. Stop, sagde jeg. Stop. Stop. Jeg ser lyset. Hvad så? Har I fået nogle gode shots? Vi sad der skak. Skak? Ja, vi sad bare.